Hi, Hitler. Hi. Hvordan gør det? Det gør mig. Du sidder her og læser. Ja, men jeg læser, jeg glemte mine briller, men jeg kan ikke læse. Nej, nej, læser briller mine. Ja. Okay. Nå, jeg ved ikke, om jeg har min egen med. Jo, jeg har min egen med. Prøv lige om det hjælper. Vi skal prøve det. Prøv lige om det hjælper. Tak. Selv tak. Ja, det er lidt mørkt, men jeg kan ikke helt. Ja, det er nu, det bliver rigtig godt. Okay. De briller og lys. Jeg kan godt rigtig godt læse. Tak for hjælpen.